Velkommen til. Det er rigtig hyggeligt at se så mange igen. Det her det er jo en god måde at mødes på, når det nu er sådan, det skal være. Jeg kan jo lige sige, at med det her system, hvis I ikke har været her med til de her møder før, så bruger vi jo et system her, Teams Live, som er sådan, at I kan ikke tænde en mikrofon, I kan ikke tænde en kamera, vi kan ikke på nogen måde se eller høre jer. Det eneste, vi kan have kontakt fra jer af, det er ved, at I skriver ude i spørgsmål og svar. Og der kan I også se, hvad de forskellige siger. Og det kan I så skrive. Hvis I har spørgsmål undervejs, så stil dem endelig. Og det kan godt være, hvis jeg kan få dem til at passe ind i det, som at Lars og Sofus fortæller, så stiller jeg mig, ellers så venter vi til sidst. Der kan godt være lidt forsinkelse, så at derfor, når I stiller spørgsmål, så kan det være lidt senere, at vi faktisk ser det. Og der er i virkeligheden er det sådan, at I kan faktisk sætte afspilningen af det her på pause. Der er sådan et, I skal ikke gøre det, medmindre det fordi I skal ind og puste børnene eller på toilettet eller noget andet. Men der er faktisk sådan en lille knap nede i venstre hjørne, hvor man kan sætte den på pause og starte igen. Men så kommer man mere og mere bagud i forhold til, hvordan det løber her. Ikke? Så vil I se det forsinket, ligesom når I ser tv, streamer tv faktisk. Det er også sådan, at I med det samme, det her det er færdigt, kan I gå ind på det samme link, og så kan I faktisk se det igen, eller I kan se det i morgen, men ellers så laver I det om til en video og lægger det ud på YouTube i morgen. Og så selvfølgelig det her med, nu har vi godt nok hørt lidt om, at der var lidt problemer med lyden, når jeg talte, men det, tit er det et problem måske ude hos jer, og så prøv at hoppe ud og ind igen, og så se om det måske bliver bedre. Ja. Ellers så vil jeg jo springe over og så sige velkommen til, og velkommen til Lars og Sofus igen. Det er jo en fornøjelse, at I sådan er indstillet på at holde sådan et oplæg omkring honningkvalitet, ikke bare i én gang, men i to omgange, så vi virkelig kommer i bunden med det. Og jeg er ret sikker på, at der er mange, også mig, som er spændt på at høre, hvad I nu kommer ind i af detaljer omkring det med at lave god honning. Og til dem, der ikke kender jer, ja, det er jo selvfølgelig vores honningeksperter. Har været, hvad skal man får vel lov til at blive ved med at have været verdensmester i. Et eller andet sted, ja. Ja, ikke? Det er selvom, der er nogle andre, der overtager. Så vi er jo også stadig europamester i fodbold. Altså. Ja. Tak, det var lige det, vi havde. Ja, så et eller andet sted, det synes jeg er okay at sige, at I er verdensmester i at lave honning. Og vi er jo rigtig mange, der gerne vil lære af jer, så det er jo bare fedt, at I er sådan indstillet på at stille op til det her. Så nu vil jeg hoppe af, og så vil jeg kunne jo lige sætte jer to på først, så I kan se, at jer to ender, vi sætter. Så jeg giver ordet til jer, slukker min mikrofon, så I slipper for brumlyder, og så... Ja, yes, tak. Tak Ole, tak for velkomsten. Det er Sofus, og det er mig, der hedder Lars, og jamen, jeg tager teten den her gang i vores honningwebinar, og Sofus sidder her ved siden af og sørger for, at jeg ikke siger noget, der er helt ud i hampen. Og når vi så har spørget svartid, så rykker Sofus ind i billedet igen og er med. Så gør vi det bedste, vi kan. Til spørgsmål og svar. Ja. Så skal jeg lige sætte mig foran vores computer. Ja, det her det er jo anden halvdel af vores honningwebinar, og det har faktisk været en super spændende proces at få lov til at dele det op i to webinarer. I det første webinar, der var vi super videnskabelige og kemiske og gik rigtig langt ned i honningens indholdsstoffer og hvilke egenskaber de forskellige indholdsstoffer ligesom gav til honningen, og så havde vi meget fokus på honningens krystallisation. Det var en ordentlig omgang, og i dag håber jeg på, at vi kan blive sådan lidt mere praktiske og relatere lidt mere til de honningglas, vi alle sammen hver især har ude på vores honninglager. Og så vil jeg gerne sige tak for alle de spørgsmål og kommentarer, som en del af jer har sendt os efter sidste gang. Vi efterlyste, og vi fik nogle rigtig dejlige og lange mails. Og så er det også bare
dejligt at sidde og kigge på chatten, faktisk, fordi så får man sådan en fornemmelse af, at der sidder nogen i den anden ende på Rømø og i Sverige og på Samsø, og at vi faktisk er sammen om det her, fordi jeg sidder og kigger på mine egne slides, og dem har jeg jo set før, så spændende er de heller ikke, og de er, jeg savner virkelig at kunne snakke til nogen og snakke med nogen. Vi har inviteret Antonia og Michael, vores to medlemmer af B-team, med i dag, så der i det mindste er lidt publikum, så de sidder her ved siden af og griner, ikke af mig, men med mig. Så hvis I har noget, bare fyr det ind på chatten, og så giver vi Ole noget at lave, vores gode ven og ankermand, og så håber vi, at vi kan nå spørgsmålene. Vi må se, hvor mange vi kan nå, og ellers så er det ligesom sidste gang, så skriver I en mail til os, hvis der er noget, I er rigtig nysgerrige efter. Så lad os lige starte med nogle af de spørgsmål, der kom ind fra sidste gang. Og nu skal jeg lige dele min præsentation, tror jeg nok. Sådan. Den er på, Lars. Er den på? Ja. Okay, nu kan jeg også skifte i den. Sådan. Vi havde en lille diskussion sidste gang om den her honningventil, som Sofus og jeg havde fået placeret. Tak til Adam og nogle af de andre biavlere, der ligesom holdt fast i, at vi havde altså fået den placeret i den forkerte ende af honningmaven. Så vi havde fået sat den i start, altså i indgangen til honningmaven, men det er rigtigt nok, honningventilen, eller proventriculus, som vi også har læst, den hedder, sidder i enden af honningmaven ved indgangen til selve biens tarm eller fordøjelsessystem. Og honningventilen, heldigvis havde vi havde fået placeringen forkert, men heldigvis havde vi funktionen rigtigt, fordi honningventilen, det er sådan fire, sådan nogle læber, som sidder og nærmest griber ud efter nektaren inde i honningmaven, og hvis der er nogle urenheder i nektaren, så sætter der en masse hår på de læber, som så filtrerer urenhederne fra og fragter dem ned i honningmaven. Men den sidder som sagt i den anden ende af honningventilen, og nu er det heldigvis for en gang for alle afklaret ind i mit hoved. Så har jeg fået nogle spændende mails om mælkesyrebakterier i honning. Og det var noget, vi overhovedet ikke fik nævnt sidste gang, og så noget, jeg har læst, vi har læst det et eller andet sted, men aldrig rigtig kigget på de der mælkesyrebakterier. Men der var faktisk, det er også en gammel ting, men i 2015 var der en del svensk forskning, som gik ind og påviste, at der i ikke modnet honning findes rigtig, rigtig mange mælkesyrebakterier. Og det er nogle bierne samler op fra blomsterne, og så trives de der mælkesyrebakterier nede i biernes honningmave, og de har faktisk en helt lille, stor bestand af mælkesyrebakterier nede i honningmaven. Og det formål, de mælkesyrebakterier har i nektaren, er lidt det samme som brintoverilten og den lave pH i honningen, nemlig at prøve at holde honningen ren for alle mulige mikroorganismer, så den ikke går i gæring, indtil at bierne de har fået den inddampet nok. Fordi de mælkesyrebakterier, de virker faktisk bakteriehæmmende, og det virker sådan lidt paradoxalt, men mælkesyrebakterierne udkonkurrerer. Nu kommer jeg lige i tanke om, jeg havde lovet Hanne at snakke lidt langsomt. De udkonkurrerer alle mulige andre skadelige bakterier, som kan lave gæring i nektaren. Så de er altså en del af den der svære overgang fra nektar til honning, hvor bierne har rigtig meget brug for alle mulige bakteriehæmmende tiltag i forhold til nektaren, indtil den er blevet stabil, indtil vandet er ude, og det er blevet så inddampet, så at bakterierne ikke rigtig kan overleve i den der meget, meget sukkerfyldte lage, de nu ligger i. Og der sker så også det med mælkesyrebakterierne, at når vandprocenten kommer under 20, så dør de simpelthen. Og i den svenske undersøgelse efter, jeg tror det hed 4-6 uger, så var de helt væk, de der mælkesyrebakterier. Så hvis nu, at det gør vi jo en gang imellem, gerne vil bruge honning derhjemme til sårbehandling, så får man faktisk en ekstra virkningsmåde, hvis man tager helt frisk honning ude fra nektar, nærmest ikke modnet honning ude fra staderne, fordi så får man også den bakteriehæmmende effekt fra mælkesyrebakterierne i en sår, eller som man nu har.
Og så hørte jeg også et af foredragene fra Bihavskonferencen, nemlig Per Krygers foredrag. Og Per har haft en Ph.D.-student gående i nogle år, som har dybt analyseret honning og bibrød. Og ham, Ph.D.-studenten, han fandt faktisk over 12.000 forskellige stoffer i nektar, honning og så pollen. Og jeg ved ikke lige, hvor mange der var i honningen og hvor mange der var i pollen, men 12.000 stoffer. Og jeg synes, det er fascinerende. Og jeg nævnte måske 20 under vores første honningwebinar, fordi det var ligesom de vigtigste. Men der er rigtig, rigtig mange stoffer, både i pollenet, men også i honningen, som vi ikke har snakket om, og som vi måske ikke rigtig ved, hvad gør de egentlig? Hvad betyder de egentlig for biernes honningbehandling, for bierne, for honningen som biernes føde, men også selvfølgelig for honningen som vores føde. Og det, for mig der øger det bare den der fascination, jeg har af honning som et mangfoldigt naturprodukt. Så havde vi en snak sidste gang omkring vandmåling af honning. For vi står jo meget på, at det er super vigtigt at have en fornemmelse af honningens vandindhold. Jeg skal lige sige noget til Sofus. Jeg har ingen fornemmelse af, hvad klokken er. Så kunne du være tids, og så sige for eksempel halv og kvart i? Ja, okay. Det styrer jeg. Vi snakkede meget sidste gang om honningens vandindhold. Og vi slog sådan til tromme for, at man får målt sin honning, og at man får skrevet vandindholdet ned. Og det er jo fordi, at vandindholdet betyder så utrolig meget for den måde, honningen krystalliserer på, og også den måde, honningen vil opføre sig på i glasset fremadrettet. Så ved at have målt vandindholdet i din honning, så bliver du klogere på, hvad vandindholdet i honningen betyder lige præcis for dens opførsel, og så kan du have det med næste år, når du så måler vandindholdet i næste års honning. Og vi snakkede om, at der var to typer refraktometer. Der var dem med temperaturkorrektion, ATC hedder det også, eller Automatic Temperature Correction. Det står på refraktometeret ATC, og de justerer sig selv efter temperaturen, sådan at de altid er præcise at aflæse, også selvom der ikke lige er 20 grader. Dem, hvor der ekstra ATC på, jamen der skal man selv have styr på temperaturen. Så hvis der kun er 18 grader, så skal man faktisk lægge 0,2% til den aflæste vandprocent. Og hvis der er 22 grader, så skal du... Se, nu har jeg skrevet læg. Der skal altså trække 0,1% fra vandprocenten for hver grad under 20 grader. Ikke trække 0,1% til. Man skal trække 0,1% fra vandprocenten, jo varmere det bliver for hver grad. Uanset om man er med eller uden ATC, så er det super vigtigt at have kalibreret sit refraktometer. Og det er heldigvis ikke så svært, som det lyder. Man kan nemlig gøre det hjemme ved 20 grader med olivenolie. Og vi skal ikke sidde og bruge en masse tid på at snakke om, hvordan man gør det, men I skal bare google refraktometer, olivenolie, de to ord. Der bliver det første hit, en fin side fra Aalborg Biavlforening, hvor de beskriver, hvordan man kalibrerer sit refraktometer. Så har vi også fået en mail fra en biavl omkring honning og mikroplastik, og det skal vi også lige kort smut omkring. Det var jo sådan i 2015, at der var et DR-program, der hed Madmagasinet, og så undersøgte de tre honninger for mikroplastik. En dansk honning fra Jacobsen, en udenlandsk honning fra Jacobsen, og så en budget udenlandsk honning. Og den danske honning havde 59 mikroplastikpartikler per kilo, og de to andre væsentligt mere, især den der budget honning havde væsentligt mere. Og jeg kan stadigvæk huske, hvor fucked up og irriteret og sur jeg var over, at nu skal vi kunne hjælpe os til at slås med mikroplastik i vores honning. Det er da meget irriterende, at vi skal det. Men i aften, så vil jeg bare lige have fokus på, at det viser sig også, at der er sådan en generel enighed om, at kilderne til det mikroplastik er udenfor. Altså, det er jo slemt nok. Det er i naturen. Det er ikke så meget inde i vores slyngerum. Nu ved jeg faktisk ikke, om jeg skal være glad for, at det er udenfor eller trist over det. Jeg har lært ved at læse om det her, at for eksempel i slam for rensningsanlæg, som bliver spredt i stor stil rundt om markerne,
have meget mikroplastik, og når det så tørrer, så blæser det, og så ender det noget af det på blomsterne. Der er også meget mikroplastik for bildæk, og der er masser af andre kilder til mikroplastik udenfor. Biavleren, som skrev til os, var usikker på spidssigen og spurgte, om den kunne afgive mikroplastik. Og vi skrev, at det tror vi ikke, den kan, fordi så skulle de jo blive hullet undervejs. Hvis de står ligesom og afgiver plastpartikler, så skulle sådan en spidssig ligesom blive tynd og få huller efter nogle års brug. Og vi har brugt også meget i 11 år, og der er i hvert fald ikke nogen af dem, der virker, som om de mister noget plastik. Til gengæld har vi lavet det klassiske tiltag. Jeg har faktisk begyndt at hækle vaskeklude eller klude til vores birum, fordi at de klude, man køber til 10 kroner for 5 styk nede i brusen eller i en menu, det er nemlig nogen, der bliver slidt, og så efter nogle uger, så er det lige pludselig hullet som klud, og de lader plastik, og så tænker man, hvor er det egentlig blevet af, det plastik? Så mikroplastik irriterende. Og der er faktisk ikke så meget, vi kan gøre ved det herhjemme, andet end at råbe højt over vores utilfredshed. Og at det skal vi da også gøre noget ved på et større plan end i vores eget lille slyngerum. Det var sådan lidt om tilbagemeldingerne fra sidste gang. Og så nu tager vi egentlig mere fat, hvor vi slap i vores rejse ind i honningglasset. Vi skal lige snakke lidt om vand og gæring. Og hvis vi kigger på det her honning, som vi ser her, det er et honningglas, der stod over ved Danmarks Biavlerforening, som vi tog billeder af i weekenden, da vi var over at lave biavlerkonference. Jeg tror, at det stod i solen, og der har det nok stået i lang tid, og det er jo sådan et klassisk eksempel på den lagdeling, der kan ske i en krystalliseret honning, når den kommer lidt ældre i sin levetid, og måske også har stået lidt for varmt. For noget af det, vi snakkede om sidste gang, det var jo, at al honning har en levetid. Så først så sidder den ude ved bierne, så laver vi honningbearbejdningen, og vi laver vores ting, og så tapper vi den på et tidspunkt. Og nu taler jeg om en krystalliseret honning, men en krystalliseret honning vil inden for nogle dage, skråstreg uger efter tapningen, ligesom have færdigmodnet sig ned i glasset og stå så hård, som den bliver. Det er jo altid forskelligt, hvor hårde honninger bliver, men på det her tidspunkt er den hårdeste. Og herfra vil den egentlig stå og blive blødere nede i glasset. Der sker en masse forskellige processer. Både enzymatiske processer, men også de der Maillard-reaktioner, som vi snakkede om, som gør, at bindingerne mellem alle glukosekrystallerne nede i honningen står og bliver brudt. Så det der grit, eller det der gitter, som en god fast honning består af, det bliver blødere og blødere. Og på et tidspunkt, så slipper gitteret simpelthen, så bliver det så blødt, at så vi begynder at kunne ane, at honningen bliver blank i toppen af glasset. Det begynder at samle sig sådan en lille smule fugt nærmest, eller den der suppe, som vi kaldte det, den der vandrige suppe. Og som man kan se på billedet her, den kan blive rigtig tyk, den der suppe. Så nederst i det her glas honning, vi har, der har vi så en masse glukosekrystaller, som ikke nødvendigvis hænger sammen mere, men som bare ligesom er sunket ned på bunden, de er jo tunge, og oveni har vi sådan en meget vandrig suppe af fruktose og vand og alle de andre stoffer i honningen. Og op i den der suppe er der jo super, super stor fare for, at der sker gæring, fordi der er meget, meget mere end 17% vand. Vi havde også en honning herhjemme, som lavede sådan en lagdeling, som også har stået nogle år. Og selve honningen, den faste del, vi havde målt honningen, da vi tappede den til at være 17%, og så prøvede vi at måle den der flydende fase op i toppen nu, da vi skulle lave det her foredrag, og den var på 19,1%. Og det er meget mere end 17, og langt ind i det der niveau, hvor man begynder at være bange for gæringer, fordi man siger, hvis vandindholdet på en honning er under 18, så er der meget lidt, nej undskyld, hvis den er under 17, så er der meget sjældent gæring i en honning. Hvis den er mellem 17 og 18, så kan man en sjældent gang være udsat for, at der sker gæring i honningen i løbet af et år. Og hvis den er over 18, så taler man om, at der er sandsynlig gæring i løbet af et år. Så vi vil jo gerne have den ned under 17 i hvert fald.
Så spørger folk nogle gange, og nogle gange tænker vi også selv over, hvad skal vi så gøre, hvis vi har en honning? Vi har en spand honning, der var for våd, vi har ikke haft noget at blande den op i, så nu har vi x antal honningglas, som faktisk er til den våde side, måske i løbet af sådan sensommer honning. Og så plejer vi at stille dem koldt, fordi hvis man lager sin honning under 11 grader, så kan de der gærceller ikke klare sig, og så kommer der ingen gæring i den, og så plejer vi at spise den først, så den er ude af døren. Så nu er jeg lige inde på det der med en honningens levetid igen. Så vi siger, at honningens levetid, den slutter sådan, når der sker gæring i honningen. Man kan også spise en honning, der er gæret, og det kan være super spændende produkter, og der er flere og flere, der arbejder med gæret, så kalder vi det fermenteret, men det er jo det samme. Honninger, så som fødevare stopper livet, ikke nødvendigvis, men som honning, så stopper livet, fordi det står i vores allesammens honningbekendtgørelse, at vi må simpelthen ikke kalde det honning mere, når det er gæret. Og hvor langt det der liv er, fra tapning til hårdeste fase, til blødere, det kommer helt an på, hvordan man lager honning, hvordan man stiller den. Vi var også inde på det sidste gang. Det skal meget gerne være køligt, og det skal meget, meget gerne være jævnt, og også uden sollys. Så strækker vi livet, så langt vi overhovedet kan. Og så kommer det selvfølgelig an på sukkersammensætning i honningen, og især på vandindholdet. Og det er en af grundene til, at det er så spændende at kende vandindholdet i sin honning. For det siger også noget om, hvor lang dens levetid er. Og så sagde det der med, at gitteret bliver hårdest, når det ligesom har sat sig færdigt ned i glasset, og så står det bare og bliver blødere. Da Sofus og jeg, vi jo helt nye biavler, der var vi til honningsmaling i vores biavlerforening. Det er rigtig hyggeligt arrangement, hvor man fik smagt på en masse honning, og så på et tidspunkt, så var der sådan ved det bord, vi sad, så bredt der sådan en stillhed, og så sådan en bekymret stillhed. Og så var der en af de gamle, der sagde, den her er jo overrørt. Og vi turde ikke spørge, det var nok vores første år, vi turde ikke spørge, hvad der var så slemt ved det. Vi kunne bare beslutte os helt ind i vores maver, at vi skulle i hvert fald aldrig nogensinde lave sådan en overrørt honning. Selvom den egentlig smagte godt nok, synes jeg. Som navnet antyder, så er det en honning, der er rørt i for lang tid. Et fint og lækkert produkt, og det smager dejligt med et overrørt honning. Men det har også nogle konsekvenser, det lyder så dramatisk, som det er godt at kende, hvis man skulle forlade en overrørt honning, enten ved et uheld eller med vilje. Og det er jo, når man overrører en honning, så fortsætter man i at røre i den til efter, at glukosekoncentrationen er nået ned til sit mætningspunkt. Fordi der stopper udkrystalliseringen af ny glukose i glasset. Og når den først når det dertil, så kan de der krystaller ikke vokse sammen. Og danne det der gitter, som laver et godt glas fast honning normalt. Altså sådan et glas honning der, det er mat i toppen, det står fast i glasset, og man kan tage en fin knivfuld ud af det. Det kan ikke ske. I stedet for, så kan man godt tabe sin overrørte honning, men den vil blive ved med at være et glas fyldt med løsrevne glukosemolekyler, glukosekrystaller, som aldrig nogensinde har muligheden for at vokse sammen, fordi at glukosekoncentrationen i suppen er lavere end glukoses mætningspunkt. Og det giver et glas honning, som står blankt i toppen, og en fin og meget, meget glat konsistens, fordi at krystallerne i overrørt honning er utroligt små. Og så skal jeg sige, at et glas honning kan også sagtens se sådan ud, hvis der ikke er så meget glukose i honningen. Så kan den også sagtens stå blank i toppen og være forholdsvis blød. Og det er egentlig den samme situation, fordi der vil være en lidt større tendens til lagdeling. Og hvis man har sådan en honning, så er det ekstra vigtigt, rart at kende vandindholdet. Fordi hvis en vandindhold ligger på 18 for eksempel i sådan en overrørt honning, så vil jeg nok også være lidt ekstra opmærksom på holdbarheden. Enten spise den først, opvare den køligt eller sælge den til mine kunder. Så i honningens en honningens levetid, den kan godt være tappet på det helt rigtige tidspunkt. Den sætter sig, så den er fast. Den bliver blødere og blødere, og så på et tidspunkt, så står den helt af sig selv. Mange honninger, næsten alle honninger, vil nå dertil, hvor de står helt af sig selv, blanke og bløde, og hvor gitteret vil være nedbrudt.
Så man kan altså sige, at hvis vi gør det i spanden ved overrørten, så har vi skåret et stykke af glassets, af honningglassets livsalder. Hvor langt det er, som sagt, det kan vi ikke sige. Det kommer an på alle de der parametre og vandindholdet og lageren. Men vi har skåret et stykke af livsindholdet. Bare så vi ved det, fordi så kender vi vores honning og vores produkt bedre. Og det er jo det, det handler om. Ikke at overrørt honning er forkert på nogen måde, eller noget dårligt noget, eller noget, man skal rynke på bryn for. Men det er bare et andet produkt, hvor man skal være opmærksom på nogle andre ting, og måske opbevare det på en lidt anden måde. Så det er bare det, der er i det overrørt honning, og det var rigtig rart for os at finde ud af det. Jamen, det er det, der er med det, fordi så forsvandt det der gamle stigma, vi havde omkring overrørt honning. Og så, nu er vi i gang med de der enorme fænomener, vand og gæring og overrørt honning, så skal vi også kaste os over noget af det, som vi også har fået en del spørgsmål om, det der med frost i honningen. Hvad det er, og vi skal starte med at sige det, vi altid siger til hinanden. Frost er et naturligt fænomen i honning. Det er tegn på en god og en tør honning. Så siger vi til det, og det ved vi. Vi ved, at det er et kvalitetsprodukt. Det er lavet af en lille biavler. Det er et naturligt produkt, honning. Så nogle gange så er der frost, nogle gange er det ikke frost, og det er bare en ekstra charme. Og når det så er sagt, så er det så mange almindelige folk, som har andet at lave end biavl. ja, man kan næsten ikke rumme det. Som har andet at lave end biavl, der er usikre på det med frost. Og i dag der sad jeg og tænkte på, hvordan kan jeg sætte mig ind i deres sted? Hvordan kan jeg overhovedet sætte mig ind i, hvordan almindelige mennesker tænker om sådan noget? Og så kom jeg til at tænke på, at nogle gange så kan chokolade, kender I det? Nu taler jeg til mit publikum. Jeg kender det, så kan chokolade blive sådan helt gråt. Det kan få sådan en grå hinde. Og som almindelig person, så tænker jeg, er det her okay? Er det her chokolade okay? Er det for gammelt? Jeg har efterhånden lært, at det er okay. Det er noget chokolade for. Men jeg er altid i tvivl. Og jeg tænker, sådan må almindelige mennesker også have det med honning. Er det der okay? Eller er det noget gift, der er trængt ned i glas? Er det sukker? Ja, eller opvaskemaskine, sæbe fra fabrikationen, der sidder derinde. Vi ved det ikke. Vi må hellere tage et andet glas. Hvis vi møder vores kunder, hvis vi er sammen med dem til markedet, eller ude ved vejen, eller hvis det er vores naboer, så lad os endelig fortælle dem, hvad frost er. At det er et tegn på den der mangfoldighed, som vi elsker og priser i honning. Hvis vi sælger til butikker eller noget, så kan vi jo skrive om det. Men vi kan også godt se, er der noget, vi kan gøre i vores honningbearbejdning for at undgå frost. Og inden vi snakker om det, så skal vi lige sige frost, som vi kalder det, eller icing, så er det ikke icing, det hedder på engelsk. Det er jo blotlagte, tørre glukosekrystaller, altså sukker, glukosekrystaller, de er helt hvide. Så når de bliver blotlagte og tørre, jamen så står de ligesom hvide som almindelig bordsukker. Og det er fordi vandfasen i glasset, suppen, har trukket sig lidt tilbage og blotlagt de her krystaller. Der er tre ting, som har påvirkning, som betyder noget for frost. Det er vandprocenten i honningen, det er temperaturen, og især temperatursvingninger, og så er det størrelsen på krystallerne i honningen. Så jo koldere en honning står, jo mere sandsynligt er det, at den trækker frost. Det kan vi sige. Jo tørrere en honning er, jo mere sandsynligt er det, at den vil trække frost på et tidspunkt. Og jo mere grovkrystallinsk en honning er, jo mere sandsynligt er det, at den vil trække frost. Så det vi kan gøre, som biavler, det er, hvis vi gerne vil undgå frost, det er, at vi kan prøve at lave en finkrystallinsk honning. Det kan vi gå efter, fordi det mindsker tendensen til frost. Vi kan også gå efter at lave en honning, som har for eksempel 17% i vandindhold. Vi har det sådan 17% i vandindhold. Det er det perfekte sted at ligge. Jo mere tør en honning bliver, jo mere ustyrligt bliver den i forhold til frost. Og jo mere våd den bliver, jo mere ustyrligt bliver den i forhold til gæring selvfølgelig.
men også i forhold til smagen, fordi en våd honning kan godt have sådan en lille bitte smule vandig smag i munden. En tør honning på 16 eller 15%, jamen den kan godt være så tør i munden, så man skal arbejde for at åbne og trække noget smag ud af den. Så 17%, det er sådan det bedste for begge verdener. Og når det så er sagt, så er det jo super svært for os at ramme 17%. Man kan gå efter det. Det er jo dejligt at have et mål. Nogle gange virker det, nogle gange lykkes det, og nogle gange lykkes det ikke. Men jo mere tør en honning er, jo mere ustyrlig er den i forhold til frost. Så derfor gør vi altid det, at vi måler vandprocent i alle vores spande, når vi har slynget vores honning. Så giver vi lige spanden en sving om, fordi vandet samler sig op i toppen, måler vandprocenten, og så kan vi se, om der er nogle spande, der skiller sig ud, enten til den ene eller den anden side, og så kan vi blande dem. Så hvis vi har en spand fra et eller andet sted, som er væsentligt tørre eller vådere end de andre, så kan vi udligne det og ende med noget, der ikke er helt så ekstremt, bare lige vil sige. Noget andet, som jeg tror er super vigtigt i forhold til frost, det er, I ved godt, vi så tapper man honningen op i sit køkken for eksempel, eller også små biavler, og så lader vi den stå ligesom og sætte sig, og så sætter vi den ned i vores honninglager. Så vi tager og stiller honningen fra et varmt sted til et køligt sted. Og hvad gør vand, når det kommer fra varme til kulde? Det trækker sig sammen. Så jeg tror, at ved at gøre det, så øger vi tendensen til frost. Så i stedet for at tappe din honning op i køkkenet, vente et par dage, indtil du kan flytte rundt med den, og så sætte den ned i kælderen, hvis du gør det, eller ind i kulden, fordi vi vil jo gerne opbevare vores honning mørkt og køligt. Så enten tap den og transportere den med det samme derned, mens den stadigvæk er forholdsvis flydende, eller simpelthen slæb din tappespand og din honning ned i kælderen, eller der, hvor der er køligt, og så tap den der. Så lad den stå der et par dage, og så tap den der, så den ikke går fra varmt til koldt i glasset, efter den er mere eller mindre hård. Så tror jeg også på, at vi mindsker den her tendens til frost. Hvis nu, at man... står og skal til en eller anden kæmpe verdenskonkurrence eller sådan noget i honning, og har noget honning, som der er kommet frost i, og man er mega ked af det, eller sælger det til sin bedste kunde, der hader frost eller noget, så kan man godt gøre en indsats for simpelthen at få frost væk i de glas, man er frost i. Og det er, at hvis vi gør det, hvis vi en sjældent gang vil af med vores frost, vi har en gang imellem frost i glasene, ikke så meget mere, men det sker da, fordi det er jo et naturprodukt. Nu kommer jeg lige i tanke om en anden biavler, der skrev til os, og han gør det, at han tapper sin honning, stiller det i et køleskab med det samme, ved 5-8 grader, og så får det lov til at stå derinde og krystallisere færdigt. Og så først derefter kommer det ud og ned på honninglageret. Og det tror jeg faktisk også er en rigtig god måde, hvis man vil prøve at undgå frost. Nå, hvis man har frost i nogle glas og gerne vil af med det, hvis man fx skal til Kiev til en eller anden Abimonia-konkurrence, så kan man sætte dem ved 29 grader i et døgns tid. Vi har et varmeskab, det er nemt, vi sætter det bare til 29 grader. Hvis man ikke har et varmeskab, så kan man tage 10 glas honning, sætte det på gulvvarmen på et stykke pap, så bunden af glasene ikke smelter, og så med et håndklæde over, og så kan man jo tage et af glasene og ligesom at være prøveglas. Nej, det behøver man faktisk ikke, fordi man kan se på den. Og så efter et døgns tid, så lurer mig, om ikke honningen, om ikke frosten næsten er væk. Vi har næsten nok gættet det. Det er det samme glas, som vi har taget billeder af. Det er det af et glas krystalhonning, som har trukket rigtig flot frost i de her faner. Og man kan lige ane fanerne i billedet til venstre. Her, de er der stadigvæk. De er bare ikke så tydelige mere. Og 29 grader, altså det er jo ikke mere end honningen har inde i bistadet, så jeg synes det er okay, sådan ud fra et varmemæssigt synspunkt. Men det er jo selvfølgelig op til en selv. Nå,
noget andet, som vi faktisk gør en hel del. Jamen, nu har vi vundet det der mesterskab i 17, og et eller andet sted er vi stadigvæk verdensmestre. Og det hænger også fast i alle dem, der køber vores honning, fordi de synes vi også stadigvæk, at vi er verdensmestre, og de forventer også en honning, der ligesom lever op til det. Og vi bor på landet, vi har sådan en rigtig landforårshonning, som bliver rigtig, rigtig hård, og vi kunne se, at vores forårshonning, vi er altid løbet tør, når vi høster forårshonning, så vi vil gerne i gang med at sælge den så hurtigt som muligt. Den var bare for hård til, at vi kunne sælge den og have det godt med den. Og så siger man jo som gammel biavler, så skal man bare sætte sin forårshonning ind på lageret, og så begynde at sælge den til jul. Fordi sådan stået i glasset, gør jeg min levetids bevægelse igen. Sådan stået i glasset i et stykke tid, og sådan, så er gitteret blevet svagere, og så bliver den blødere. Men vi havde ikke vente til jul, fordi vi ville gerne smage vores forårshonning, og vi ville også gerne sælge vores forårshonning. Så vi brugte det, som vi har lært, at tid og temperatur, det er to sider af den samme sag, når man snakker om honningens levealder. Så jo varmere en honning står, jo hurtigere går dens levetid. Så i stedet for at sige, at vi venter et halvt år indtil jul, indtil den er blød nok, så er vi begyndt at eftermodne vores honning, hvis vores forårshonning er for hård. Og så stiller vi den i det der varmeskab, 24 grader, 1-2 uger efter den er kommet på glas. Og de 1-2 uger gør det samme ved honningen, som 6 måneder nede i honninglageret gør. De gør den smørbar og dejligt blød og smørbar. Og det vil vi gerne tilbyde de folk, der kommer her ved køkkenvinduet og køber honning. Hvis man ikke har 2 uger. Hvis man ikke har 2 uger og har travlt, der kommer en fyr og henter 12 glas. Han kommer i morgen, kan man også give den 24 timer ved 29,5 grader. Og det giver det samme. Og det er nu, jeg vil sige det der med, det kan I også gøre inde på gulvvarmen med et håndklæde over. Og så tager et af glasene og udnævner til at være smageglas. Og så efter noget tid, afhængig af temperaturen, prøv det lidt forsigtigt. Ikke bare tvær rundt ned i det, fordi så ødelægger I gitteret med jeres ske eller jeres kniv. Men prøv lidt forsigtigt at mærke ned i det og tage lidt honning op, fordi så kan I følge med i, hvornår det har den rigtige konsistens. Og når det er smørbart. Det er super vigtigt, fordi igen, honning det er mangfoldigt. Det er naturprodukt. Der er ikke to honninger, der er ens. Og jeres honning, din honning, er sikkert anderledes end vores honning. Så vi skal hver især gøre vores erfaringer. Lære af hinanden, lære af hinanden, men lave det om til vores egen honning og vores egen biavl. Du skal bare supplere, Sofus. Ja. Og den er 20 minutter i. Der kom faktisk også lige nogle indlæg omkring røring. Så lad os lige tage en lille blok, der hedder røring og podning af honning. Fordi røring og podning, det er jo to måder at gøre det samme på. Vi tilfører en masse krystalkim i honningen. Ved podningen gør vi det med en masse krystaller fra et glas fra sidste år. Og med røringen gør vi det ved at både at tilføre mikrosmå luftbobler ned i honningen, der virker som kim, men også ved ligesom at brække stykker af de krystaller, der så bliver dannet ned i honningen. Og også den der fysiske omvirvling af honningen giver faktisk også gang i krystalvæksten. Så det er sådan en måde at kickstarte den der krystalvækst på. Og ved røringen, når vi så slår krystallerne i stykker, så får vi jo det der dejlige smørbare resultat, nemlig mange og små krystaller. Og hvis vi ikke rører, så får vi få og store krystaller. Og vores rørestrategi, det er, at vi slynger vores honning, vi putter den ned i kulden, vi skal bare have den i kulden. Og hvis I tænker, hvad er nu det for noget, så skal I se webinaret fra sidste gang, fordi der snakkede vi en del om det der med kulde og krystaldannelse og de skal bare ned i kulden i den her fase af honningens liv, fordi det giver bare medvind til de små krystaller. Så ned i vores kælder, og der skummer vi den så honningen en dag eller to efter. Og så rører vi den faktisk lige sådan en sving rundt, par gange rundt i siderne, par gange nede ved bunden hele vejen rundt, og så videre til den næste spand. Det gør vi hver dag.
i alle spandene, og så kommer de sådan lidt forskelligt, og så kan vi sige, at de spande, der er kommet længst, de bliver klar til at tappe på et tidspunkt. Og hvor lang tid det er, det kommer jo an på, hvad det er for en honning, man er med at gøre. Vores forårshonning her på landet, det er jo 2-3 dage, og sensom honning, det kan godt være en måned eller sådan noget. Men den kommer på et tidspunkt, og så er den store kunst jo at vide, hvornår honningen er tappeklar. Så hvis vi tapper den for tidligt, vi bruger en rørsnegl, skulle jeg helst sige, men man kan også sagtens bruge en flot stor bøgestav, som jeg ved, man bruger på Rømø. og man kan også bruge andre ting. Det er ligegyldigt, hvad man bruger. Hvis man tapper honningen for tidligt, så vil man have tendens til en grov krystallinsk honning. Og hvis man tapper den for sent, så kan man ende med en overrørt honning. Så find det rigtige tidspunkt. Det kræver sådan lidt øvelse. Jeg plejer at sige, den der, hvis en mørk honning trækker lyse striber, når du rører i den, så er den ikke klar endnu. Men når lige så snart, at honningen begynder at trække mørke striber, den er blevet så lys, så den trækker mørke striber, ligesom man kan se på det øverste billede her, så skal man begynde at tænke på at få den tappet. Og hvis man har en glukoserig forårsrapshonning, og den ser sådan her ud om aftenen, så skal man ikke vente til næste morgen. Men det håber jeg, at I alle sammen har lært på begynderkurserne. Og nu er jeg altså kommet til at snige en video med ind. Jeg kommer til at snige en video med ind i det her show, og jeg ved ikke, om den kan afspille. Jeg prøver at afspille den, og så håber jeg, at I kan se noget derude. Og ellers må ikke, man kan se den på YouTube. Men det er, at vi rører i en spand, som er klar til at tappe. Altså, den bevæger sig ikke engang på min skærm. Så jeg tror faktisk ikke, den bevæger sig hjemme ved jer. Nej, det gør den ikke. Nej, den bevæger sig ikke. Lige. Ja. Mørke striber i en lys honning, så begynder man at tænke på en tappeklar honning. Det var sådan et lynkursus i røring, og hvis I har flere spørgsmål omkring røring og honning, så kunne vi tage dem i chatten bagefter. Vi er faktisk holdt op med på den måde at røre i vores honning, fordi vi synes det var så kedeligt, at den skulle stå og lumre i spandene, den der sensom honning, i en måned til halvanden. Så vi er faktisk begyndt at pode både vores sensom honning, men nu poder vi både sensom honningen og forårshonningen, fordi det har vi bare en god gang i her, og så kommer den hurtigt igennem honningbearbejdningsforløbet og kommer hurtigt ind og stå på glas. Så jeg vil lige prøve at gennemgå vores podeproces og så videre væk fra den her film. Ej, det er en film mere. Ej, vi kan også bare tage den som billede. Lars? Ja? Der var faktisk lige et spørgsmål, jeg tænkte, du måske kunne sige. Det var Morten her, der spurgte, hvad er egentlig grunden til, at når man har en række spande, som alle er høstet og sløgt samtidig, så modner de meget forskelligt, og det gælder særligt for lyng og sensommerhonning. Og det virker som om, at de spande med mindst i, de modner hurtigst. De spande med mindst i? Ja, men i hvert fald det der med, at der kan være forskel på de forskellige spande. Ja. Altså, det er jo forskelligt honning, der er i spandene. Fordi i hver spand er der typisk også mest fra et sted. Kan man ikke sige det? Så der er forskellige honning i spandene. Det er der ingen tvivl om. Også selvom at man bare slynger det hele i en proces. Og så tror jeg også rigtig meget, at der er forskelligt antal glukosekrystaller i spandene. Alt afhængig af, hvad der lige har været ude i stedet. Der skal ikke mange krystalliserede celler til ude i tavlerne, før at man faktisk har en fin lille podning af sin honning. Og sådan en spand, hvor der har været en tavle med nogle krystalliserede celler, den vil komme meget hurtigt end en spand, hvor der ikke har været noget af den slags. Og det er også derfor, det er så vigtigt at kigge i alle spandene. Altså, når man tjekker, om der er nogen, der er ved at komme, også selvom man ikke lige rører i det, hvis man ikke gør det, så kig i alle spandene, fordi der kan godt stå to spande, som er kommet meget længere end de andre.
Og jeg tror rigtig meget, at det afhænger af, hvor mange krystaller, der er endt nede i lige præcis den der spand. Vi har aldrig haft nogen erfaring for, at det var de spande med mindst i, der kom hurtigt. Det har altid været mere tilfældigt her ved os. Og man kan næsten høre det, at mængden af kim, af krystalkim, betyder utrolig meget for, hvordan honningen den krystalliserer, hvor fin krystallinsken bliver, og hvor hurtigt det går. Så vi gør simpelthen det, at vi poder vores honning. Og vores podeproces, den starter med 2 glas forårshonning, gerne fra sidste år, eller hvis det er en sensomhonning, en forårshonning fra foråret. Og den får simpelthen en ordentlig sving om med en håndmixer. Man skal være lidt... Nu har jeg altså prøvet at trykke på play, så må I se, om I også ser noget. Man skal være lidt forsigtig med håndmixeren. Vi luner lige honningen lidt et lunt sted, fordi ellers er den simpelthen for hård, den der forårshonning. Men så får den en stille og rolig omgang med håndmixeren, og hvis man går for meget til den, så brænder man håndmixeren sammen, og så bliver de sure i køkkenet, skulle jeg hilse at sige. Så vi er sådan lidt gelinde med håndmixeren, men det man ender med, det er et totalt overrørt glas honning, hvor der er 10 milliarder løsrevne, bittesmå glukosekrystaller. Den er også blevet varm, den honning. Den skal lige have tid til at køle lidt af. Gerne til under 19 grader. Og når den har gjort det, så er vores næste trin i vores podeproces at hælde 2 glas overrørt honning ned i 5-6 kilo råhonning, og så venter vi i 12 timer. Og 12 timer, det er vores forårshonningopskrift. Hvis det er en sensommerhonning, hvor der er mere fruktose i og mindre glukose i, så venter vi 24-36 timer, fordi vi ved, at den skal have længere tid. Og det her, hvad skal jeg sige, der er mange forskellige podeopskrifter, men hvis I har lyst til mod på at prøve at kaste ud den her, så prøv, vent 12 timer, hvis I bor på landet og har en forårshonning, vent et døgn eller halvanden døgn, hvis I har en sensommerhonning. Det vigtigste er, skriv ned, hvad I gør, fordi så kan I bagefter se resultatet, smage på honningen, også efter et par måneder. Blev den ligesom jeg havde ønsket mig? Og hvis den ikke blev, som du ønsker dig, så kan du ret nogle af de her parametre til, og det kommer vi tilbage til. Men trin 2 i podeprocessen, det er, at de 5-6 kilo honning, som vi har i vores skål, og man kan næsten se det, men det er blevet mere blat, det er blevet mere mat i løbet af de 12 timer, det har stået. Krystallerne har jo stået og vokset ned i den honning, nu er der lige pludselig kommet en masse kim, så krystallerne vokser. Det hælder vi op i en spand, 25-30 kilo råhonning, og så venter vi i 12 timer. Vi rører det godt sammen. Det skal være ensartet det her. Og det er vigtigt, super vigtigt med en podning, at både podehonningen og råhonningen har samme temperatur. Og det er super vigtigt, at det er køligt. Vi skal ned under 19 grader. Lige så snart vi er over 19 grader, så arbejder temperaturen imod os og vores ønske om at få små, men mange krystaller. Fordi så smelter de mindste krystaller i honningen, og det er ærgerligt. Så hvis I overhovedet kan, så ned under 19 grader, når I laver den her podning med begge to. Efter 12 timer, så tapper vi den. Så de eneste gange, vi rører i vores honninger, det er, når vi blander de her podetrin. Skal det hen. Så det der med knapper. Hvad for nogle knapper har vi, vi kan skrue på? Lars, ja. Den står stadig på din video. Skifter du? Jeg har skiftet herom. Jeg skulle aldrig have trykket på play. Det kan godt være, at du bliver nødt til at stoppe præsentationen. Altså mit PowerPoint-show? Din PowerPoint-show. Og så starte det igen og dele det igen. Altså, men så hoppe ud over videoen der. Ja, det gør jeg lige. Den bevæger sig simpelthen en lille bitte smule. Ja, det gjorde det, men så fornemmede man godt, at så gik det i stå, og det er nok det, der gør, at du så ikke kunne vise mere måske. Altså nu kan jeg sige til alle jer derude, inklusive Ola, det sidste gang nogensinde, Jeg har en video inde i min PowerPoint-show, fordi Ola har faktisk sagt det til mig før. Du skal sende videoen til mig, og så skal jeg vise den. Ja. Jeg havde faktisk lidt...
lidt, at honningen er kvalitet. Og så skal jeg dele igen. Det er indhold. Det er jo. Det er nok det her, der er min. Ser det rigtigt ud, Ole? Ja. Ja, det gør. Okay. Jeg håber, at I kan se det samme som mig. Det er trin 1 i vores bodeproces. To glas overrørt forårshånding. Ned 5-6 kilo råhånding. Begge dele er kølige. Vi rører det rigtig godt sammen, så det er helt ensartet. Og så lægger vi lige klæder over, venter i 12 timer. Før vi blander de der 5-6 kilo råhånding, podehånding, op med 25-30 kilo råhånding. I tappespanden blander det godt sammen, så det er helt ensartet. Og efter 12 timer, så tapper vi faktisk den her spand. Og det vi så gør selvfølgelig, det er, at vi lader 12 cm være nede i spanden. Og så tager vi den næste spand, råhånding, putter i, blander det godt sammen, venter i 12 timer, og så tapper vi den spand, og så bliver vi ved med at lave sådan en spandebådning, kan man kalde det, indtil at alle vores spande er kommet igennem den her proces. Hvis 12 timer ikke er det helt rigtige til ens honning, ser det godt ud i den anden ende, Ole? Yes, det fungerer. Okay. Nu kommer jeg lige i tvivl om hele mit liv. Hvis 12 timer ikke er det helt rigtige, hvis man har en mere fruktoserig honning, så vil man kunne se, at honningen er meget, meget klar, når man tapper den. Den er ikke så farvet, som en normal honning er. Jeg skal sige, at en podet honning kan godt være lidt mere klar, end en normal rørt honning ved tappetidspunktet. Fordi der er så mange kim i den, og stadigvæk bliver god i glasset. Men hvis man tænker, at den er næsten gennemsigtig, så kan man lige tage 12 timer eller døgn ekstra, inden man kommer med den næste spand i den. Og på den måde, så kan man jo lære sin honning at kende. Men uanset hvad du gør, så husk at skrive det ned. Så det du har ligesom at justere på med din podning, det er, hvor meget podehonning du tager i forhold til mængden af råhonning. Både når du starter podningen op, men også når du laver din spandepodning. Så vi ved med vores sensom honning, der venter vi ikke kun 12 timer, men gerne 36 timer. Og vi lader også måske 20 cm stå i spanden, når vi hælder den næste spand i tappespanden, når vi så kommer med den næste spand. Så vi laver altså en kraftigere podning. Og ved at ændre lidt på de to ting, så får vi også et godt resultat med vores bodehonning. Igen, hvordan din honning ser ud, prøv det, skriv det ned, og senest efter 1-2 år, så har du perfektioneret lige præcis din bodeopskrift. Hvis du altså husker det der med at skrive det ned. Jeg siger det mange gange, og det er okay, når jeg bliver lidt træt af det, fordi det er altså vigtigt. Det er vigtigt. Og så får sidder her og nikker. Ja. Hvis man skal se de her videoer, så ligger de på YouTube, Lars. Ja, og hvis man ser de her videoer, så ligger de på YouTube, og så skal man søge på Lars og Sofus. De ligger også ind på webinarkanalen under noget undervisning, faktisk. Der har vi en fin lille podevideo. Ja, og vi begynder. Vi snakkede også om flydende honning sidste gang. Hvis man gerne vil lave flydende honning, vi tager det lige igen nu, der var en, der spurgte til det. Hvis man gerne vil lave flydende honning, så skal man sørge for, at der er så få kim i sin honning som muligt. Og man skal sørge for, at der er så lidt glukose i sin honning som muligt. Så hvis du har lyst til at lave flydende honning, hvis du vil være med på trenden med flydende honninger, så sørg for at tage den honning, som i forvejen kunne holde sig flydende i allerlængst tid. Og så prøv at gøre din slynge ekstra rent. Vores gode ven Sven Brander, han har en teori om, at der er glukosekrystaller overalt i biavlerens hjem. Især når vi i foråret, så er der glukosekrystaller på dørhåndtagene. Og i udløbet af slyngen er et klassisk eksempel på glukosekrystaller at gemme sig. Og hvis man gerne vil have en honning, der skal holde sig flydende, så skal man sørge for at gøre sig ren, så der er så få glukosekrystaller som muligt. Jomfrutavler. Hvis vi sætter jomfrutavler ud i vores bier, og ikke har fået den slikket af året inden, så fungerer de også, det er sikker på, som sådan en tynd podning. Alle de krystaller, som er siddet, alt det glukose,
Nu vil min computer genstart. Påmind mig i morgen. Alt det glukose, der har været i jomfrutarmene, er krystalliseret i løbet af vinteren, og så sætter vi det ud i bierne, og så får vi faktisk en forpodet honning, som gør, at det er op ad bakke at lave flydende honning. Og så skal man sørge for så lidt røring, så lidt mekanisk påvirkning som overhovedet muligt, fordi det betyder også sindssygt meget for, hvor lang tid en honning kan holde sig flydende. Vi læste et sted, de havde honning i en fryser. Det er et godt sted at have flydende honning, det er en fryser. Det fryser jo ikke honningen, men det bliver træt og sådan lidt. Det hele går langsommere, men den kan godt stå i en honning og krystallisere, hvis den virkelig vil det. Men det går langsommere. Men hvis man bare tager honningen op af fryseren, og de her lige glasset af, så på glasset på igen, og så ned, så krystalliserer det hurtigere end de andre glas. Så der skal ikke meget til. Så kan man jo også gøre det, at man simpelthen smelter alle krystalkimene i glas. Hvis man ikke er så pjattet med det der med varme, så putter man glasen i sit varmeskab og smelter det. Og så er der ingen kimi, eller i hvert fald meget, meget færre kimi, og så kan den holde sig flydende i super lang tid i forhold til en rå honning. Men det er et spørgsmål om ens temperament som biavler, og hvad man ligesom lægger vægt på i sin biavl. Der er også, kan jeg lige komme med en? Yes! Man kan også, hvis man har sådan en flydende honning, så lader den stå i spanden, og så tabte den løbende, så man ikke taber hele på glas lige efter høsten. Så holder den så også længere tid flydende. Så altså når du siger tabte den løbende, vil du så tabe lidt ud af spanden? Nej, så vil jeg tabe én spand, og så når jeg er klar til at sælge mig flere glas, så taber jeg den næste spand. Den holder sig flydende ved ikke at blive bevæget. Okay, men det, så skal du også holde øje med den, ikke? Fordi okay. Så risikerer du, at den står og sætter sig i spanden. Så bliver man så holde øje med den. Ja. Men så lidt mekanisk påvirkning som muligt, det betyder faktisk noget for honningens tid. Vores røde tråd igennem de her foredrag, det har jo hele tiden været honningens mangfoldighed. Og vi har lige præcis 3 minutter til at snakke lidt om honningens mangfoldighed. Herhjemme ved os, der laver vi. Vi laver for eksempel krystalhonning. Det er lige det modsatte af flydende honning. Altså honning, som ikke bliver rørt eller put eller noget som helst. Den bliver bare tappet på glas lige efter skumningen. Det må gerne være sådan en sensom honning, som er lang tid om at sætte sig, men som sætter sig rigtig, rigtig groft. Den bliver super grovkrystallinsk, og jo mere, jo bedre. Jo større krystaller, jo bedre. Jo mere frost, jo bedre. Og så kalder vi den for krystalhonning. Og så sælger vi den på det ene marked, vi er på om året. Og folk synes både, at den er spændende, men allermest, så er det sådan en måde at fortælle en historie på. Fordi så kan vi sige til folk, at de skal på at smage vores rørte sensom honning, og så vores krystalsensom honning. Og lige pludselig, så kan man fortælle dem historien om honningens krystallisation, og hvordan det foregår. Og så synes de, det er spændende. Og så får de lyst til både at købe honningen, men måske også få et forhold, et dybere forhold til honning. Og det med, at honning er et mangfoldigt produkt. En anden ting, vi tager med til julemarkedet, det er, at vi tager faktisk nyslinge honning med. Og vi gør næsten det, som Sofus skrev. Vi gemmer det bare i tavlerne. Fordi der har honning jo slet ingen mekanisk påvirkning. Og sensom honning er der forholdsvis meget fruktose herhjemme. Så vi kender vores sensom honning så godt. Så vi ved, at den kan stå i tavlerne. Og så slynger vi den et par dage før julemarkedet. Og så kan vi faktisk tage en nyslynget honning med. Den der smag af sommer og blomster. Sætter noget meget kraftigt i gang i folk, når det er sidst i november måned og dårligt vejr udenfor. Og så er der jo en hel verden, der hedder lokalitetshonninger og sortshonninger. Til biavlskonferencen havde vi besøg af Lotte Holm, som introducerede det begreb, som alle vi små, vi kan suge til os, nemlig at vi er mikro. Hvad var det? Mikro. Hvad er det nu? Mikrobryggerier. Vi er mikrohonningproducenter. Hvis Lotte er med, så skriv det lige. Skriv det, Lotte, hvis du... Det var i hvert fald skønt. Vi er ikke bare sådan nogle hobbybiavlere, der er nogle mærkelige nogen. Nej, vi er mikroproducenter. Vi har vores helt eget særpræg i vores bigger, i min bigger, og i min bigger, og i din bigger. Alle vores bigger er forskellige, og al vores honning er forskellig. Og det skal vi bare tage, og vi skal dyrke det. Og vi skal anprise vores honning. Det var også noget af det, der skal gå igennem hele det her honningwebinar. Vi skal sørge for
at klæde forbrugerne, vores kunder på, så de kan nyde af det der smagsindtryk, de får. Vi skal skrive lidt om, hvordan honningen smager. Man vil aldrig købe et flaske rødvin, hvor der ikke står noget om, hvordan den smager. Jeg vil ikke. Jeg tænker, hvad er det? Jeg ved ikke, hvad det er. Væk med det. Det er det samme med honning. Vi skal skrive, hvad det er for en honning. Måske, hvad den er god til. Hvis vi er kreative, kan vi lave en lille pamflet eller en QR-kode eller et eller andet. Men i hvert fald sørge for at løfte det der med, at honningen er sådan et mangfoldigt naturprodukt. Og ikke bare ens. Nu tænker jeg på chokolade igen. Selv folk, der laver chokolade, er super gode til. Den her, det er 72%. Den kommer fra Ecuador, og den er høstet på skråningerne syd. Det skal vi også gøre, og det kan vi godt gøre meget mere i. Og nu er jeg på vej ud af tidsspor, så vi skifter slide med det samme. Tavlehonning. Mega spændende projekt, eller produkt, som man også kan gøre i. Og så vil jeg bare anbefale, at man bruger nogle byg-selv-tavler. Og nu er jeg igen tilbage ved Bierholtskonferencen, fordi vi har besøg af Peter Michael. Ole Michael, som fortalte spændende foredrag om presning. En ting er, om man presser eller ej, men man kan lave hans tavler og putte ledere i dem. Og så kan man lave byg-selv-tavler, altså hvor man ikke bruger den der tykke voks kunsttavle i midten, men simpelthen lave det til tavlehonning. Det her, det var jo første år, vi lavede tavlehonning, og vi lavede en fejl, og I kan se, at bierne de er bygget på tværs, og det skal man ikke, det var noget frygteligt noget. Så kan man skære det ud, man kan være rigtig arrangeret og lave sådan en stansemaskine. Man kan også bare tage sådan en æske, ligesom vi ser nede til venstre, og trykke ned over tavlen, og så passer det lige præcis til. Man kan også bare putte det ned i glasene. I så faktisk også et sted, nogen der bare puttede glas i bistadet, og så fik de bierne til at bygge deroppe i. De har nok presset dem lidt i plads, og så får man også et super spændende specialprodukt. Og sidste levende billede i dag, fordi sådan timen går godt nok hurtigt, det er så pollenhonning, og det må vi selvfølgelig ikke skrive på vores honning. Så vil vi skrive presset honning, fordi det er det, det er. Men vi kan godt lide at presse lidt honning. Vi gør begge dele, skulle jeg sige, til presselogen over i Hørsholm. Vi slynger til stor glæde og fornøjelse for os selv, og så presser vi noget af vores sensomhonning, og det passer sådan godt for vores drift, fordi så alt vores skraldevoks og alt det, der bliver til års, hvis vi laver tavlehonning, det kommer bare i pressen. Men vi gør det på sådan en lidt speciel måde. Vi skærer tavlerne ud, det gør alle presser jo, og så har vi sådan en overdimensioneret frugtkværn, som vi så kværter det ned i, måske sammen med et par lyse pollentavler. Og så laver vi sådan en grød, som så ligger nede i den der fødevaregodkendte kasse. Og så rører jeg faktisk rundt i det, og der kan det godt ligge en 4-6 timer, mens alt det der bibrød, der er i pollentavlerne, det bliver opløst. Så vi får sådan rigtig, rigtig... Når vi så presser den der suppe i vores vandtrykspresse, som er den presse, vi ser øverst til højre, så får vi sådan en super pollenrig honning. Det er sådan en djævlebryg. Den er helt uklar. Der er så mange pollen i, og det kan vi godt lide, fordi det er det, vi lægger vægt på med vores pressede honning. Det er, at den skal være så pollenrig som overhovedet muligt. Efter døgnets tid, så er der sådan et 2 cm tyk lag på toppen. Og så skummer vi bare lige toppen af det lag, rører resten ned, og så tapper vi det bare med det samme. Fordi alle de pollenkorn, der er i den honning, de virker som kim, som krystalkim, og det er en mega kraftig podning, så den honning skal ikke podes eller røres eller noget som helst. Det er sådan, det er for os. Ole, er du der? Nu er vores brugercomputer, den er gået i stå. Ja, jeg er her. Ja, så jeg håber ikke, at jeg mister alle de andre så. Ja. Og vi er nødt til bare at fortsætte. Ja, det tænker jeg. Ja, altså, nu vender vi tilbage til det, vi startede med. Og som jeg ikke kan lade være med at snakke om. Vores honning, det er et mangfoldigt naturprodukt. Der er ikke to bigårder, der er ikke to honninger, der er ens. En kvalitetshonning, det er, at vi tager den mangfoldige naturprodukt og løfter op, anpriser det. Vi har en god emballage. Vi har et stabilt produkt, som ikke står og forandrer sig alt for meget fra, at kunderne har købt det, til de har spist det.
og så skal det være rent og indbydende. Og det snakkede vi meget mere om i det første foredrag. Og det der med rent, måske skal vi lige tage det, fordi det kræver jo, et rent produkt er, at vi har vores hygiejne i orden i vores slyngerum. Og vi fik et indspark til det her i løbet af dagen, og jeg har ikke forberedt noget op i hovedet til at snakke om hygiejne. Men vi skal i hvert fald nævne det. Vi skal have en god hygiejne i slyngerum, og vi skal leve op til alt, hvad branchekoden den forlanger af os. Ha' den branchekode, læs den inden sæsonen, vid at det der, det har du styr på, sådan at vi har styr på hele fødevaredelen af vores honningbearbejdning. Og så husk med alle dine honninger, smag på den. Vi glemmer det tit, når vi står med alle honningsmagene, men smag på den. Giv dig lige et øjeblik. Jeg snakker altid med Sofus, når vi får en ny honning, og så kigger vi hinanden ind i øjnene og nikker, når vi smager på den honning, og så prøver vi at beskrive den. Hvordan, hvad vækker den her ind i min mund, den her honning? Og sidste reference til biavlskonferencen, det er Lise Hansteds dejlige workshop om at smage honning. Man kan se den derinde på biavl.dk under medlemmer og biavlskonference. Der er links til alle tingene i weekenden, blandt andet Lise Hansteds workshop. Og så kan man få lidt inspiration, eller lige blive mindet om, hvordan er det nu, vi gør, hvis vi gerne vil gøre noget ekstra ud af det der med at smage vores honning og sensorik og sådan noget. Men det er kun ved at smage vores honning, at vi får et forhold til den, og at vi kan sige nogle ord til vores kunder omkring, hvordan er lige præcis den her honning. Og det er jo bare, det er meget tydeligt, når vi begynder at snakke sensorik, så bliver man helt vildt bange for at gøre noget forkert. Åh nej, nu smager jeg noget andet, jeg tænker på noget andet end de andre, så er det sikkert mig, der ikke har styr på det. Men det gode ved sensorik og ved at smage på din honning, det er jo for det første, at det lige præcis din honning, og det andet det er, at det er lige præcis din mund, din næse. Og det tredje det er, at ingenting der er forkert. Det hele det er rigtigt. Så lad os bare kaste os ud i det. Og lad os øve os på det. Og ja. Ole, skal vi ikke bare tage nogle spørgsmål så? Ja, det er det. Det er jo virkelig... Det er fantastisk, altså, at man kan fascinerende så meget, at man kan gå i dybden med det her. Ikke? Jeg smider lige jer på så i to sekunder. Ja. Tror du, at folk er på derude, fordi ja, det er det. Det er os, der er røget af. Det var heldigt, det var ja, os. Ja, det er kun det. Så, men det er virkelig spændende at komme ned i detaljer på den måde. Ikke? Og der er en masse spørgsmål, så det kan godt være, at vi lige skal prøve på at gå tilbage og se, at jeg kan finde det her. Ja. Nu kommer vi jo tilbage til noget af det fra starten af. Mælkesyrebakterier, ved jeg, om de også, hvis man fryser den umodne honning, om de så også bliver bevaret? Ja, det, jeg ved det faktisk ikke. Ja. Jeg ved, at der er nogen. Jeg finder lige. Jeg mener Peter Sjøgren, han snakker, plejer at snakke om, at de bliver påvirket af frysning. Men jeg er så ikke helt sikker på, hvordan det er. Nej. Synes jeg også. Jeg ved. Altså de her svenske undersøgelser, de er meget på, at de forsvinder altså i moden honning. Og der er et par links, det kan man jo så se, når den kommer på YouTube, der er et par links til de svenske undersøgelser. Deres perspektiv med det var at lave sårbehandling hos mennesker med sådan mælkesyre, bakterier og honning. Og de havde prøvet det med nogle heste med super gode resultater. Og så ved der er forskellige kosttilskudsfirmaer, der er begyndt at tage honning og så tilsætte vand og så tilsætte mælkesyre, bakterier. Og så sælge det som et produkt. Jeg kender ikke til noget med frysning, men hvis der er nogen af jer derude, der ved det, så endelig skriv ind. Fordi så kan vi jo blive lidt klogere på det, og måske sende en mail rundt til alle os, der er med omkring det og sådan noget. Fordi det er da super spændende, både som perspektiv på biernes honningbearbejdning, men også hvis der er noget, vi biavlere kan bruge det til. Ja, så er der det her omkring mikroplast. Der var det jo, I refererede til
noget af det her, hvor man havde fundet det. Okay, så er der nogen, der siger det her med, som du sagde, Lars, du begynder at hækle karklude. Og det er rigtigt, man gør det. En siger også, man kan købe almindelig klud uden mikroplast. Ja, ja. En siger, skal vi vælge bihus i træ i stedet for polystyren bihus? Altså, jeg vil i hvert fald sørge for at vaske et nyt polystyren eller polyuretan bistad, inden jeg bare satte det i brug. Fordi at de er smurt ind i sådan et støvlag. Støvlag, ja. Ja. Så jeg vil skylde dem, eller i hvert fald tørre dem af med en fugtig klud, inden jeg tog dem i brug. Men vi har polyuretan, vi har readan. Altså, vi skifter jo ikke bistader nu, bare fordi at de er lavet af plastik. Nej. Altså, det er noget, der kom vidt. Flemming, han er med på en artikel, der faktisk blev lavet her for nylig, også hvor man undersøgte nogle danske honninger for mikroplastik. Og det er, altså, der er jo noget, altså, og man kan altid diskutere, om der er mere end hvad der ellers, det er fordi, det jo findes over det hele, ikke? Men det er nok noget, vi skal være mere opmærksom på. Altså, først så bliver jeg glad over, at det ikke var inde ved os, der var problemet, men så bliver jeg trist over det, fordi nu, den anden side er, der er jo ingenting, vi kan gøre til det. Nej. Og det er jo trist. Men selvfølgelig netop, at vi skal passe på, at vi ikke selv tilfører noget. Ja, det må vi gøre, hvad vi kan. Så kom vi hen til det her med gæring, og der var en, der spørger, hvad fugten skal ned på i slyngerummet. Det var nok, hvor I snakkede om. Ja. 50 eller 55%. Ja, vist. Vi har et slide. Et eller andet sted. Altså, vi var inde på det i det første. I det første webinar, der havde vi nogle eksempler på, hvad fugten skulle være i slyngerummet, og hvad det gjorde ved honningen. Og nu sidder jeg her desperat og bladrer rundt i det, og nu kan jeg selvfølgelig ikke lige finde det. Men så kan man selvfølgelig gå ind og se det fra først. Ja, det kan man. Ja. Man skal i hvert fald prøve at holde det så lavt som muligt, kan man sige. Ja. Ikke? Altså, der er lavet undersøgelser, hvor ligger balancepunktet i forhold til temperatur, og eller i forhold til nu har jeg fundet 90% i luften. Så honningen står jo hele tiden i sådan en balance med luftfugtigheden. Og især når man slynger det, så har det en stor overflade, nede i slyngen for eksempel. Så hvis man har 60% luftfugtighed i sit slyngerum, og man for eksempel forestiller sig, at man lader spandene stå uden låg på den dag, så vil ligevægtsfugtigheden hedde 18,3 i honningen. Så hvis man har noget honning, der er tørre end det, så vil det stå og opsuge fugt fra luften, og også ned i slyngen. Og det er jo ærgerligt, fordi 18,3, det er jo meget. Hvis man har 50% luftfugtighed i sit slyngerum, så vil ligevægtsvandkoncentrationen i honningen være 15,9. Så på den måde, jo tættere man kan komme på 50%, jo bedre. Så man gør meget for sig selv ved at købe et hygrometer og en affugter, og så have styr på det i slyngerummet. Prøv at få det ned på under 55. Altså, ja. Så gør man noget godt for sin honning. Så var det her med Hanne, der spørger om honning, som har været under 11 grader, om det ikke kan gære senere? Jo, det kan det godt. Det kan sagtens. Det er kun, mens det står der, det holder. Ja. Okay, det er måske mere for sjov. Kan man kalde gæret honning for et fermenteret biprodukt? Kan man sagtens. Ja. Hvordan vurderer I? Det ligger fermenteret. Hvordan ser I, hvornår honning har nået punkten lige inden det bliver overrørt? Jeg tror, hvis man er i tvivl, så hellere at tabe den lidt for tidligt, end lidt for sent. Ja. Ja, fordi det er svært at se, om den er blevet overrørt, fordi det ser man nærmest først nede i glasset. Og så gå ind og se vores honningbearbejdningsvideo på webinarkanalen, fordi der kan man så som sagt rent faktisk se den der film, og få sådan et live fornemmelse af, hvordan en tapperklar honning ser ud. Og så igen, der er forskel på alle honninger. Nogle er måske mørkere end andre, og nogle er lysere. Og det er der, det er at få en fornemmelse af det. Og som ny biavler, det er frygteligt, når der er nogen, der siger, at man skal få en fornemmelse af noget. Hvor skal det komme fra? Ja. Så man kan måske sige det der med, at når den er tabt klar, jamen,
så er den tabt. Altså, når man ser de der tegn på, at den er tabeklar, jamen, så er det det, og så er det der, den skal på. Ja. Og så skal man ikke køre videre, altså så skal det bare på glas. Ja. Jesper spørger, vil der være stor variation af vandindhold i honning fra Bistad, som står side om side i Bigården? Det kan da sagtens være. Ja. Ja. Altså, vi har aldrig holdt sådan et helt sted for sig, men vi ser spanden, hvor der er en variation på i hvert fald 1 vandprocent eller mere. Ja. Fra den samme Bigård, når vi høster ind. En spørger, hvad skal et refraktometer cirka koste til hobbybjerg 2 steder? Ja, men det, jeg tror, det er koldt. Lige ligger de på en 300-400 kroner? Ja. Måske ja. En større sorten, tror jeg. Ja. Og eventuelt kan man prøve at høre i ens lokalforening, om de har et, man kan låne. Jeg tror, at måske der er nogle lokalforeninger, der har. Morten spørger... Nej, okay, den havde vi. Hvordan undgår man luftbobler i glassene? Skal jeg sige lidt om det? Man skal lade være med at røre lige inden man tapper. Hvis man poder, så er der jo rigtig meget fart på krystalliseringsprocessen, så undgå at røre tæt på tapningen. Det er i hvert fald et rigtig godt udgangspunkt. Ja, så altså, hvis man er lidt sen på den med at tappe, og honningen er blevet til den faste side, så har man rigtig meget lyst til lige at røre den op, så den bliver lidt mere flydende, og så tappe den. Ja. Men prisen på det er, at man rører honningen ned. Nej, luft. Men når man rører luft ned i honningen, som så er nede i glasset, når man tapper den, så man får flere bobler i overfladen, måske endda skum i overfladen, og også luftbobler simpelthen nede i honningglasset, hvis man rører lige inden tapning. Så vi prøver at være så tjekket, så vi ikke rører de der sidste 12 timer, for eksempel med vores forårsholdning, så er luftboblerne for tid til at søge op nede i spanden. Ja. Og så får vi faktisk ikke mange bobler på sådan en, i sådan en glas honning. Jakob fra Gyrsting siger, det er en kommentar, hvis man har flere stader og ser efter, hvilken vej bierne flyver, så har staderne forskellige trækpræferencer, og det må også slå igennem i det, man slynger og presser. Ja. Og det er jo også lidt det, man kan sige med fugtigheden også kan gøre noget. Ikke? Ja. Jesper fra Østsjællands Bjergeforening spørger, hvordan filtrerer I honningen? Ja. Så vi siger det. Vi siger, at i en almindelig spidssig, sådan den almindelige 350 my-sig, som vi har købt hos vores materialeforhandler. Jeg tror faktisk, vi fik den i vores begynderpark dengang for 11 år siden. Så 350 my eller mikrometer, det er sådan den almindelige spidssig. Ja, og så kan man få nogen på markedet, også der er 400 my. Jeg siger det lige, fordi der faktisk var ret stor forskel på at sige i en 350 my og en 400 my sig. Det er rigtigt. Der kommer faktisk en del flere, der kommer urenheder igennem den på 400, så 350 er at foretrække, og hvis man så skal til et eller andet helt vildt mesterskab, så kan man godt få en med 200 my, sådan en ekstra fin sig, men honningen løber også lidt langsommere igennem, især hvis den ikke er frisk høstet ind, og de der 25 grader for stedet. Ja. Ja. Det var godt svar. Tak. Leif Johansen siger, at der er også stor forskel. Det var om det her med krystallisering. Der er også stor forskel på nye og brugte spande. Ja. De brugte spande krystalliserer hurtigt, men det er vel også lidt hele den snak omkring. Ja. Ja, også at de der ridser, der kommer i sådan en spand, det virker også som en podning faktisk, eller som et sted, hvor som kim, hvor krystallerne starter deres vækst. Ja. Palle spørger, er det muligt at få podningen på skrift honninghæftet? Vi har skrevet i honninghæftet. Jo, men også inde i podevideoen inde på YouTube. Men det er den her opskrift i honninghæftet. Ja, honningtemahæftet fra april 18 eller april 19, en af de år. Ja. Så kom det lige noget. Niels fra Mosgaard spørger, skal podehonningen være finkrystallinsk, hvis man går efter en finkrystallinsk færdig honning? Men det tror jeg måske, I snakker om. Nej, det snakkede vi ikke om. Okay. Det var godt, du spurgte om det, Niels. Ja. Tak, Niels. Ja, så den færdige honningens egenskab, eller krystalstruktur, kommer til at ligne den, man tager. Den podehonning. Så tag en podehonning med en god krystalstruktur. Det er som regel vores forårshonning, fordi der er så dejligt meget glukose i. Med lille. Ja, så med små krystaller.
Og så tager vi også forårsordning, fordi den er mild i smagen, så vi risikerer ikke, at den smager igennem, som det ville gøre, hvis vi havde taget en eller anden boghvidehonning eller sådan noget og pååbnet. Men ja, den kopierer krystalstrukturen i podehonningen. Peter Sjøgren spørger, rører I al jeres honning? Vi poder det hele. Det har vi gjort de sidste år. Ja. Så det bliver bare rørt sammen i podningerne, men vi går ikke på den måde og rører i det, indtil det er klart. Sandor spørger, tapper I al honning på glas med det samme, og gemmer det på glasene, eller lader en del af høsten stå i spanden til senere behandling? Nej, vi tapper det hele på glas. Ja. Poder og på glas. Ja, og så. Ja. Hallesen Øllesjællands Bjørneforening. De 36 timer er det, når de 5-6 kilo podhonning er kommet i. Det var nok, hvad I snakkede om, at når podhonningen var kommet i, så skulle de stå i 36. Det er sensommerhonning, ikke? Yeah. Ja. Yeah. Ja. Det er så, når de kom i, og så inden etappe. Og så Niels Jørgen siger, jeg har brugt jeres podeopskrift på forårshonning med 50 kilo spande. Efter et par podninger var der meget krystalliseret honning på siderne og i bunden, der ikke blev blandet med op i nye podninger. I år vil jeg bruge en dejskraber mellem podningerne. Ja. Ja, okay, så det er... Det kender jeg faktisk godt, det fænomen der. Så undervejs, når jeg så har tappet, eller når vi har tappet ned til de der 10-12 cm i spanden, så tager jeg lige vores skraber, og så skraber jeg lige hele kanten med ned, og får det rørt med op, så jeg undgår, altså vi undgår, at der kommer til at sidde rigtig store krystaller op på kanten. Ja. Ellers sidder der sådan en fast lag. Ja, ellers ender der med at sidde sådan en fast lag dernede. Ja. Og jeg har faktisk, hvis vi har rigtig, rigtig mange spande, så har jeg også præsteret at hælde den der podebase ud, og så lige rense bunden op, få det med op i, og så få det rørt, og så starte forfra. Men det er, hvis det er noget, der kommer til at køre over en del dage. Ja, ja. Super godt spørgsmål. Tak for det. Morten fra Svendborg spørger, laver I selv jeres etiketter til jeres glas, og hvis ja, hvordan? Nej, vi bruger faktisk Danmarks Bierholdforenings etiket. Det har vi altid gjort. Den gamle? Ja, den gamle. Vi bruger den gamle stadigvæk, så længe det eksisterer. Der skal ikke ske noget nyt, bare. Ja. Men vi laver selv low-etiketter. Ja, så laver vi en low-etiket. Nu har jeg så fjernet min deling, jeg ved ikke. Men vi har så en low-etiket, Danmarks Bierholdforenings Prinsel low-etiket, hvor vi har skrevet nogle rarsætninger om lige præcis den her type honning, der er det her glas. Og så har vi lavet nogle kort ved siden af, nærmest nogle postkort, som vi får trykt tusinder af gange med et flot billede, og så noget tekst omkring honningen på den anden side. Så det er sådan vores måde at informere vores kunder på. Altså, der er mange dejlige etiketter, og det er super fedt, at folk laver deres egne etiketter. Det synes jeg er spændende. Man skal bare sørge for at efterleve de krav, der er til en honningetiket. Ja. Ja. Der er en god artikel. Er det ikke, Ole, er det ikke rigtigt, at Rolf har lavet en god artikel omkring mærkningsbekendtgørelsen og hvad der skal stå på honningetiketter? Jo, der er. Jeg kan ikke lige huske, hvor den er fra, men ja, det er der. Og hvis der er nogen, der mangler det, så sig til. Så kan vi finde det frem. Og der ligger også, Rolf har også lavet noget inde på webinarkanalen om det samme. Ja, ja, det er rigtigt. Han havde et webinar om det. Ja. Det er rigtigt, ja. Ja. Jakob fra Skyrstinge siger, det var det her med de her specielle honninger fra forskellige steder. Single hive honning. Der kommer vist nok et par gode idéer til det. Ja, der er nogle stykker, der spurgte til det her dag med, at I opbevarede de her tavler, som I så slyngede til jul. Hvordan opbevarer de tavler? Altså bare i... Så de står i vores birum. Ja. Ja. Og det er fordi, I ved, at det krystalliserer ikke, som I sagde. Ja. Ja. Det er fuldstændig sejt. Jan siger, jeg var på julemarkedet for 2 år siden og købte nogle af jeres glas, og så startede jeg selv. Jeg fik også historien. Det var godt. Ja. Fedt, Jan. Fint tof. Nej, det var det samme her. Der var nogle stykker med de samme her. Nu skal jeg lige se, så skal jeg lige ind og se nu. Nå jo, der er en her. Presset Michelin single stade krystalhonning, er der en, der siger, okay. Nu er vi jo på vej ud i... Der er ikke et øje til... Vi giver rødvin, baghjul og chokolade. Det kommer til at ligne en spejler. Ja, altså, vi griner af det. Ja. Ikke? Nu sidder vi her og griner af det, men jeg synes, det er fedt. Og vi skal bare gøre i det. Ja.
Altså virkelig? Ja. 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 Der er en her spørger, kan man sige sin honning for tidligt? Kan man for eksempel sige direkte fra slyngen? Det kan man da sagtens. Ja, det gør vi. Ja, det gør vi faktisk. Ja. Peter Sjøgren siger, at mælkesyrebakterier dør ved frysning. Ja, okay. Jens spørger, hvorfor skal jeg slynget honning igennem en spidssig? Mange smagsstoffer siges vel fra? Hvad fjerner I spidssigen, kan man måske sige? Jeg tror ikke, vi fjerner smagsstoffer. Nej, jeg tror ikke, vi fjerner smagsstoffer. Vi fjerner heller ikke pollen. Altså, pollen er meget mindre end de der både 200 og 350 mikrometer. Jeg tror, de største pollenkorn er 127 my, og de fleste pollen de ligger på 30-40 my eller sådan noget. Så de ryger, ja. De 350 spidssig, de ryger lige igennem. Ja. Så det er mest voksrester og biben og ja, hvad der kan være. Ja. Altså min fornemmelse er, at der sker ikke meget smagsmæssigt med en honning i slyngeprocessen og i sigeprocessen. Og så kan vi slås om det, alle os, der synger og presser, og der er jo store meninger om alting. Men der, hvor der sker allermest med en honning rent smagsmæssigt, det er, når den krystalliserer. Ja. Altså der sker der mange, mange ting med den måde, vi opfatter smagen på. Så jeg har aldrig haft en fornemmelse af, at vi gør noget ved den rent smagsmæssigt ved at sige den. Tværtimod, så for mig hænger det sammen med det der med et rent og indbydende produkt. Hvis man gerne vil lave en ikke-sidet honning, vi var i Montreal. Skulle lige sige det. Vi var i Montreal i 19, og der var det helt store, det var raw honey. Som sådan et modsvar mod den der fabrikshonning, det har derovre i USA og i Canada. Så alle de små biavlere, de er virkelig begyndt at gå raw, og de har gået så raw, så det bliver overhovedet ikke filtreret eller noget som helst. Super spændende produkt. Det var ikke rørt, det var ingenting, det var bare tappet, og så var det så raw, som det kunne være. Hvis man gerne vil lave det, så skal man bare sørge for at skrive det. Skrive det på glasset, så folk de kan se, hvad det er, de køber. Så man forventer, at det er bare totalt naturligt, og der må gerne være et lag af vokssmulder eller urenheder, ja. op på toppen. Fordi det må man forvente, når man køber en super rå og naturlig honning. Ja. Ja. Jeg kan se, der er lidt forskellige holdninger, Der er lidt forskellige, der skriver omkring det her med mælkesyrebakterier. Jeg tror, det er noget, vi skal have undersøgt om det her med, hvordan de egentlig kan holde sig. Ja. Jeg ved bare, den der svenske undersøgelse, de sagde jo alle sammen væk efter 6 uger. Ja, ja. Og varmebehandling, det kunne de slet ikke tåle. Ja. Ja. Der er et par stykker, der har skrevet om det her med det der med mikroplast og med de undersøgelser, om man bruger, det må have betydning, om man brugte honning på glas eller fra plastbæger. Altså, og at ja, hvis de har været på plastbæger, så er der måske større risiko for, at der kommer noget mikroplast med den vej. Er honning fra Flowhive konstant flydende, spørger Bettina om. Det er jo svært at svare på, fordi honning er så forskelligt. Men jeg tror, at hvis man gerne vil lave flydende honning, så er det en super god ting med et flowhive. Og jeg tror, at hvis den samme honning vil holde sig længere tid flydende, hvis den kommer fra et flowhive, end hvis den var slynget på normal vis. Det er jeg ikke til kun i tvivl om. Det får den mindst mekaniske påvirkning som overhovedet muligt. Det er jo plastiktavler, der er ikke nogen, altså hvis man har gjort dem rent, så er der ikke nogen krystalpodning op fra noget fra sidste år. Og det flyder sådan blidt og nemt sådan direkte ud i glasset. Så jeg tænker, at flowhive, det er super godt, hvis man gerne vil prøve at lave flydende honning. Jeg har ingen erfaring med det. Men det må stadig være meget afhængig af, hvad de også trækker på. Ja, selvfølgelig, ja. Ja. Niels fra Esbjerg spørger, vil det ikke være bedst at lade honningen stå cirka 24 timer, inden den tappes? Altså i forhold til luftbobler, tror vi, det er det, han tænker på, Niels. Ja, ja. Men vi kan vel sige, at altså, er der nogen speciel grund til, at den skulle stå 24 timer? Altså vi lader den jo stå 24 timer, så vi kan skumme den. Ja. Nå, efter slyngen. Ja, hvis det er det, Niels mener. Ja.
Altså vi vil gerne skumme, også når vi laver flydende honning, fordi i en flydende honning, man ser alting. Man ser alle urenheder i en flydende honning. Vi synes bare at skumme den og se den også her. Den skal bare stå helt klar. Ja. Ja. Carsten skriver, rør nedefra og op, og ikke modsat. Ja, yeah. Er det ikke det, vi gør? Ja, altså, sådan, det betyder sådan her. Ja, altså det er jo det, man skal være i den rigtige retning. Men uanset hvad, så kommer der nogle luftbobler ned, og uanset hvad, så laver vi jo en masse mekanisk påvirkning, som stimulerer krystalvæksten i honningen. Men ja, ned fra opkasten, det er rigtigt. Bent siger, at når man puder sin honning, så skal honning jo krystallisere færdig i glasset. Ved hvilken temperatur opbevarer I de nyfyldte glas for at sikre den korrekte færdige krystallisering? Det tror jeg. Så køligt som vi kan. Ja, vi har den i kælderen. Hvad er det? 17 grader? Ja, så om sommeren er der sådan en 17 grader, måske 16, hvis vi er heldige. Ja. Men vi sørger for at lave vores honning, hvad skal jeg sige, vores tapning ved de temperaturer. Ja. Sådan at den ikke forandrer temperatur. Ja, så vi tager det ned i kælderen med det samme. Vi vil gerne have det køligt i hele den der proces, hvor der sker krystalvækst. Og det er også dernede, vores honninglager er, fordi det skal stå godt og køligt. Ikke i vores fyrrum, for eksempel, hvor der er 26 grader. Mm-hmm. Den Poulsen. Torvald, han spørger, poder I for at få en bedre honning, eller er det for at spare tid og arbejde? Jeg har sådan en mavefornemmelse af, at det bliver en mere sikker honning. Hvis vi står med noget forårshonning, og vi vil gerne have en finkrystallinsk honning, så ved at lave det med podeprocessen, så har jeg sådan en følelse af, at det er chancen for, at det vi får, den er meget, altså, meget stor med poden. Jeg vil sige, vi har altid haft nemt ved at få en finkrystallinsk forårshonning. Ja. Men vi har arbejdet lidt mere med, vi vil også gerne have en finkrystallinsk sensommerhonning, og den har igennem årene haft en tendens til at blive lige til den grove side. Og det er ikke nødvendigvis noget, nogen som helst andre lægger mærke til, men i forhold til, hvad vi godt kunne tænke os, så har vi tænkt, den er lige en lille smule ro i munden. Og der synes vi får bedre resultater ved at pude vores sensommerhonning, end ved at røre den i spandene. Og så har det bare været nemt at få det hele igennem forløbet, så efter en uge var det hele tappet og på glas, så er vi også begyndt at gøre det med vores forårshonning. Kunne man også godt sige med de der, altså en sensomhonning for eksempel, som er lang tid om at krystallisere af sig selv, at så vil man skulle røre, og altså du minimerer også lidt bearbejdningen af honningen, sådan at, som også kan være noget for kvaliteten. Ja, fordi man mister jo lidt, hver gang vi piller ved den, hver gang vi rører ind og kan lugte den, så er det jo, fordi der kommer noget op, så hurtigere jo bedre. Benny spørger, har I kendskab til honning fra hestebønder, for at fortælle, at bier ikke trækker på hestebønder? Det er sådan en eller anden, det var der også sidste gang, nogen af dem ikke trak på hestebønder. Ja, det gør de jo. Jeg har set hestebøndemarker, der var levende af honningbier. Jeg startede med en mand ude på Vestfyn, der havde fået en masse hestebønderhonning, så må gå ud fra, at det giver noget. Ja, vi har også set. Men vi har ingen erfaring med det. Nu var der en før. Undskyld, Benny, nu springer vi lige. Der spurgte til det der med, hvorfor vi sidede den, om vi ikke mistede smagsstoffer af honningen. Altså, hver gang man tager låget af spanden, så mister man jo lidt. Som jeg sagde, det at man kan lugte den, det er jo smagsstoffer fra honningen, der kommer op. Så ja, man mister jo lidt, når man siger den. Jeg tror bare, det er meget, meget lidt i forhold til, hvad vi får ud af at sige den. Ja. Ja, Niels fra Esbjerg siger, bruger en grov sig først, når honningen løber ned i den første spand, herefter gennem to finere sigter. Ja. Det kan man. Ja. Podning af lynghonning. Hvor lang tid skal den stå efter podning, før det tappes? Der er ikke så meget lyng på Fyn. Vi bor på Fyn. Vi kan få Rømme til at melde. Jamen, jeg skal lige sige, at efter første webinar var der en, der henvendte sig og spurgte til lynghonning. Og jeg gjorde altså det, at jeg sendte hende videre til Erling Ertsen. Og det kunne vi også gøre det her gang. Jeg håber, du bliver over med os, Erling. Fordi vi ved ingenting om lynghonning. Altså, ikke i praksis. Vi ved jo godt, den her tiksutro, hvor der er flere proteiner, der vil være mere vand i og sådan noget. Men i praksis, så kommer vi hurtigt derud, hvor vi ikke rigtig har noget at have det i. Så
Erling Adsen på Rømø. Men vi kan godt lide Lykke Holding, det smager fantastisk. Ja. Og vi kan også godt lide Erling Adsen. Ja. Henrik spørger, er det alle stoffer i honning, der kan klare en smeltning, altså opvarmning? Altså, det er jo altid et spørgsmål om temperatur, hvad man snakker om. Men altså, vi ved jo, at enzymerne tager jo skade lige så snart man... Jeg kan ikke engang huske det i hovedet, og jeg er op omkring de 40 og derover, og så snakker vi hurtigt mere fra sådan noget. Men jeg tænker bare, at den naturlige tilstand, den naturlige temperatur for honningen ude i bistadet, det er jo, altså der er jo hurtigt 30 grader ude som bistadet, sidste 20'erne måske. Så det er ligesom det, det er bygget til, skulle man tænke, derude. Og det er det, vi skal veje al vores honningbearbejdning op imod. Og så er det jo et spørgsmål om temperament og biavl og driftsform og sådan noget. Tina, hun skrev her nej, og det var nok da den her snak omkring flow high. Hun har meget selv flow high, hvor hun siger, at fosforning krystalliserer, senere som honning holder sig. Ja. Ja, det er der flere, der siger her. Nu kan man se her, honning holder sig flydende. Der en siger, at honning holder sig vel flydende i længere tid ved højere temperatur. Ja, det gør den. Den holder sig flydende i længere tid ved højere temperatur og ved lavere temperatur. Men hvis man skulle vælge, så ville vi nok tage de lavere temperaturer, fordi højere temperaturer har også en pris i forhold til honnings igen levetid og gæringsrisiko og HMF-værdi og sådan noget. Ja. Syn aktivitet. Ja. Jesper, rapshonning, så skal man være rapslynget søndag og tirsdag morgen, skulle den på glas, og det var lige ved at være for sent. Niels fra Esbjerg skriver, mine bier stod sidste år, hvor der var en mark med hestebønder, gav et udmærket resultat. Super. Det var det. Der er ikke flere spørgsmål. Der har vi da også været langt omkring, synes jeg. Ja. Det var da fantastisk. Jeg synes virkelig, at vi er kommet i bund med nogle ting, og jeg håber da virkelig, at der er rigtig mange, der har fået en hel masse til deres honningbehandling. Og ellers så, hvis der dukker nogle ting op, så må I jo henvende jer til os, eller til Lars og Sofus. Og så, Jeg har en lille slutbemærkning. Ja. Altså, så jeg var lige ved at sige, at vi er jo ikke verdensmestre. Okay, det er vi så et eller andet sted, men vi ved jo ikke alting om honning, og vi har også bare sat os ind i, og vi har læst, og vi har prøvet, og der sidder mange biavlere rundt omkring i Danmark, som ved super meget om honning, og også mere end os. Men det vi kan gøre alle sammen, det er, vi kan dele ud af det, vi ved, både på webinarer og i lokalforeningerne og på Facebook også, og så kan vi løfte hinanden, altså vi kan løfte hinanden og gøre hinanden bedre og gøre hinanden mere begejstret og gøre hinanden klogere også. Så vi lærer en masse. Vi har lært en masse af at være med og ved at høre fra jer også omkring, hvor honningventilen egentlig sidder og også om honningen. Og det er det, vi kan gøre for hinanden. Så lad os bare gøre det. Fordi så bliver vi bare alle sammen bedre biavlere, og det er også bare rart at være sammen. Og det er kedeligt at sidde og snakke til et kamera. Men det er dejligt at høre jeres spørgsmål. De så er det sådan en fornemmelse af at have kontakt rundt omkring til alle stuerne. Ja. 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 Der er alligevel lidt forbindelse. Ja, det er der lige præcis. Ja. Tak for de her to gange. Det har været rigtig fedt at lave det. Ja. Og tak til dig, Ole, også. Ja. Tak til jer. Det er jer, der har lavet det hele her. Det er virkelig været fantastisk. Og jeg tænker, at det her det er jo fantastisk. Altså, nu ligger det derude, eller det her kommer ud i morgen på vores YouTube-kanal, og så kan man gå ind og se det. Altså, og hvis der er noget af det her, man bliver i tvivl om, jamen, så kan man bare gå ind og se det igen. Altså, det bliver liggende der. Og ja, det er jo det, der er et eller andet sted er så vigtigt i at få det hen nogle steder, ikke, hvor der er let tilgængeligt. Ja. Så tak for det. Det var, også lige, undskyld lige til sidst. Nu vi snakker om YouTube. De der foredrag fra Biavlskonferencen, hvis I ikke har set dem eller noget, gå ind og snus på det inden fra den der Biavl medlemmer, Biavlskonferencen. Der blev bare sagt mange. Der var mange fede oplæg i løbet af den weekend, som man også kan sidde og se, indtil vejret bliver godt igen. Ja. Og så skriv til os, hvis I har nogle
både nogle kommentarer eller spørgsmål eller indspark. Nu har vi godt nok ikke et webinar, hvor vi kan samle op på det, men så kan vi da mindst skrive tilbage. Det er. Ja. Ja. Det er da helt sikkert. Tak. Og tak for godt samvær. Ja, det har været hyggeligt. Yeah. Ja, og jeg kan jo så også lige tilføje til dem derude, at jeg netop ind på vores YouTube-kanal, og der kan I så se alle de her forskellige ting, der nu ligger efterhånden. Jeg kan jo sige, at der er faktisk allerede et webinar onsdag næste uge, Yoko Dupont. Det er noget helt andet, men hun kommer og fortæller noget omkring blomsterstriber. Og virkelig, nu så kommer vi ud i en helt anden del af biavlen, ikke? Men det skal også nok blive rigtig godt. Hun er virkelig også dygtig, og hun ved enormt meget. Altså, så det kommer der ud, når jeg nu sender ud omkring det her i morgen, så skal der nok komme et link ud til tilmeldingen til det. Så jeg håber da, at alle har fået noget ud af det, og er med på mødes på den her måde en anden gang. Så tak for i aften.